blod. Du kan bare spørge en rocker. Ja, de er lige ved siden af jo. Hej, kan jeg få en quick loan herinde? Nå, hvad fanden skal jeg tage? Kan I blive enige om, hvor I sætter tingene til den gang? De der fine mirrors, I sætter? Ja, han sætter dem i to steder. Nej. Det er vi ikke enige. Bare ligeglad. Ja, bare ligeglad. Jeg er bare ligeglad, hvad jeg er det. Ronny, der altid får 5 kills hver gang, han spiller på sin egen måde. Han er bare ligeglad. Bare ligeglad, jeg spiller bare. Jeg er bare ligeglad. Altså, nu følger Mathias med, der får man ikke nogen kill. Ej, Mathias har ikke fået nogen kill så længe. Fuck, mener du? Hvad mener du? Bro, du lyder som Mickey Mouse på coke en gang imellem. Det er helt fucked. Det er fantastisk, er det ikke? Nej, det er totalt sygt. Mickey Mouse! Bro, du lyder virkelig som sådan en, du ved, coked up Mickey Mouse figur, der bare blevet sat ind i en scene, han ikke gider at være med i. Det er faktisk også det, han har lidt af mig. It's a man! I'm reloading! Ah, Kasper, er det den straf, du kører nu, eller hvad? 10 seconds for insertion. Ready. Jamen, 5 seconds for insertion. Jamen, en order, da. Op 4 has located a bomb. Yeah, get ready to engage. Så de måske skulle sende væk op i midten, så de kan kigge direkte igennem sig. Okay, teammate. En oppe i statue ovenpå. Jeg har bomben. Ja, ass op red. Jeg har bomben. 5 stik. Jeg hoppede ind nu, bot. Ronny. Hun går mod 90. Hoppede ind? Ja. Ass går mod 90. Kigger du 90, Philip? Ja. Swapping mates! Bottom main stairs. Vej op. Jeg har brug for hjælp, så. Jeg tager 90. Jamen, jeg er bare sku. Oi! Hvorfor får jeg ikke noget hjælp, mand? Hun tager hende op. Down to 15 seconds. Op 4, last operator standing. 5 seconds to go. Det var dårligt, fuck, hvor er du heldig, Ronny, mand. Jamen, hvad sker der for, hun ikke dør af det der? Hvad sker der for, at du løber ud og kigger til højre? Og du begynder at skyde droner, mens de står og resser? Klap nu, ikke? Jamen, det var også lidt skidt. Du løber ud, de står og resser, begynder at stoppe op og skyde en drone?
Fuck, det drone løb lige dog for helvede den C4 ud du efter så den. Så det slet ikke vel, Ronny? Ja, hvad så jeg ikke? At de stod og restede lige til venstre, du kunne se deres fødder. Så løber du ud og kigger til højre, mand. Nej, det er bare fordi, jeg så bare det røde penge, der kom op, og tænkte, fuck, drone, skyd drone, og så nåede jeg ikke. Jamen altså. Det er jo rask, vi tænker. Kristus, mand. Ja. Hvad spiller vi? Fuck, jeg sagde, jeg støbte noget som helst. Hvad så? Jeg clutchede, slap noget. Ja, men det, altså, det var mere held end forstand, du clutchede, mand. Nej, jo. Ved du hvad, jeg har clutchet så mange gange. Ronny, havde du været mod nogen, der var en lille smule koordineret, ikke? Så havde du fået verdens største røvfuld, mand. Ja, men de løber ind med på sejling. Jamen, for... Ja. Det er ligesom os. En. Hvorfor er det, der bliver lukket af her? Jamen, folk begynder at lukke fucking døre af, som om det er fucking guld. Jamen, for fuck's sake. Meget vigtigt, at vi lukker døre af. Hvad hvis de kunne løbe, finde på at løbe igennem en dør? Puh, ja. De ved, jeg lige har været herude. Kasper, de ved, jeg lige har været herude. Det er også irriterende. What the fuck? Sorry. Der er en Monty. Top red? Ja, tror jeg også. Nej, det er en blitz. Du er helt alene på side. Fuck, man. Hvad siger du, top red? Det var den lige før. Var den måde af. Der står en og holder mig, mand. Ja, hun stod bare og holdt mig over for study. Ja, hun var helt over søde study siden. Og så har vi en ude på vinduerne. 90. Ja, hun er stadig, hun går study-ish. Øverst eller hvad? Ja, study er øverst og 90 er øverst. Ja. Jeg kan ikke se, hvor hun er med. Deres kameraet. Jeg kan ikke se hende mere, Ronny. Utanskende Kasper. Okay, hun kommer og pusher frem, drenge, fra sydsiden. Der er kaptajns for begge døre. Ja, hun kan også skyde dem. A bomb has been located by op 4. Ja, hun skød mig. Så tre i tur. One friendly remaining. Hun er herude ved 90, Johnny. Hun er med top red. Ja, han kom ind fra A også. Den anden dør. Han er det var døren til bedroom, det der. Op 4, last op standing. Bag dig. Måske. Nej, nu var jeg. Hvad spiller Ronny? Klodser igen? Nå, okay. Sorry. Nu kæft, Ronny. Du var heller ikke lige ved at løbe ind i skuddene, vel? Du elsker det lige nu. Eller Ronny, du var heller ikke lige ved at løbe ind i alle skuddene. Men han gjorde det ikke. Nej, men han var fandme tæt på igen. Prøv at høre. Prøv at høre. Åh, Ronny, mand. Nej, kæft, mand. Så er det kæft i banken.
Prøv lige at lyde dummere, mand. Åh, Rennie, for helvede, din gamle idiot. Top idiot, mand, er du sindssyg. Feeder har bare clutches, og så sidder han bare. Ja. For bare, han skal skyde en, der sidder... For, der... at han kan få en bedre... Rennie, han skal skyde en, han lige ved at ikke engang at se... Du så ikke engang første gang, da han sad og plantede. Det er næsten det værste med det. Og Mads... Og... Ja, også svært ærgerligt. Hvis du venter mig, jeg skal kigge øjnene frem, for at se det. Jamen, for fuck's sake. Tag dog brillerne på, gamle. Jeg har spillet på fladskærmetevet, det viser, at man bare ser nogenlunde, hvad der foregår. Nej, han sad jo stadig, han sad jo 7 meter fra det, mand. Is that Ilonke? Banshee is deployed. 10 seconds to insertion. 5 seconds and counting. Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bomb. Hvorfor skal vi lukke de døre altid? Det er stress, mand. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder derude. Pantry. Pantry. Okay, de pusher sig ret hårdt. Reloading! Nej, de droner hen den også. Åh, diffuser. Ja, de kommer også fra vest, drenge. Ja, vi har ikke nogen, der roamer jo, altså. Det var herude. Ja, der er Mads. Er der nogen, der går på, eller? Nej. Nej. De har lavet en enkelt her, som ser over mig. Han har en tilbage. Han er inde i det lille rum, bold. Han er inde i det lille rum mod syd. Downet. Downet. Der er en tæt for. We're located a bomb. Protect it. Tæt bold. Han er tæt på dig. Helt tæt. Yes. Der er en inde her, Rennie. Rennie er ved at gå rundt. Jeg har diffuseren, men der... Ja, Rennie der. Yes. Last operator standing. Jeg synes, jeg kan høre ham. Den anden er også på side, Rennie. Jo, han er. Ja, hva'? Rønne, han er bare til slet ikke nogen hjælp, hva'? Så? Nej, han er ikke på side. Hold kæft, mand. Det var eddernæmme med broken, det der. Jeg kunne høre ham, som om han kom over fra. Nej, du kunne... Det kunne du så ikke. Jeg kunne... Nej. Nej, du kunne ikke. Ja, okay. Og kan vi godt stoppe med at lukke alle de der fucking random ass døre af, mand? Jeg får stress. Der vil jeg faktisk sige nej. Jeg får seriøst. Jeg synes, vi skal lukke flere døre. De længste løg af. Det er som om, vi er nede i guldniveau og skal gå lidt længe. Vi er tilbage til Kjeldgaard-tiden. Og... Jeg har lukket døre konstant. Bare hele tiden. Alle døre skal lukke af, fordi så kan de ikke komme ind. Ej, vi kan selv ikke høre en skid. Dit headset, det fucker lige lidt. Nå, det er derfor, jeg kunne høre morgenbog. Åh, ja. Ja, det har jeg lige glemt, ja. Lyder som en glimragende idé i hvert fald. Bold, stop nu med det der, og sæt dig på den hele tiden. Spændende, du er så klam. Nej, det er ikke. Skal du holde op? Og sådan er det. Need to use your drone to locate a bomb.
Nope, de er ikke i trophy. Fuck mig. Nej, det er fint nok. Be advised, your drone has located a bomb. Kan du godt? Jeg kan da godt forsøge til at slage mig. Og så går jeg bare nedenunder. Jeg skal bare pege ind med noget kitchen. Så 10 seconds to insertion. Du kan bare, jeg skulle sige, at jeg skulle have valcams nedover i stedet for at køre derned og dø. Ja. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Nu må mig og Bold se, om vi kan få... Fanden har han tænkt sig. Jeg har godt set, der er åbnet, ikke? Der er åbnet, ja. Hvad tænker du, Bold? Jeg tænker, jeg godt. Valg på nede i køkken, bare lige fra her. Fuck, jeg har fået min drone. Den er lige kort oppe. Men skal jeg... Der er ikke noget på, Kasper, du er godt åben. Det er det åbne lige nu. De står i badeværelsestrappen. Tak, Kasper. Oh god, der er en, der løb ind. What the fuck, man? Han løb, han løb bare ind, Kasper, fra sydvestsiden. Han bringer ham døren. Jesus Christ, mand. Det var fandme modigt af ham. Så er jeg stadig derinde. Ja, altså, jeg kan ikke se ham på min drone af. Men I har en omkring af. Bare ikke se ham. Ah, ja. Han står lige her. Ja, han står lige ved døren, gør han. Fuck. Bold. Ligger ned. Løb ud. Ja, han løb ud. Er det også, der er to droner inde i slottet lige nu, eller hvad, der holder med badeværelse? Vi har i hvert fald en drone, ja, her. Bold, den er jo hvid, hvis det er, det er ikke vores. Jeg kan ikke se der. Den er rød. Det er ikke min vores, det der. Han kom bagfra. Hvorhen, Ronny? 90. Tak, det er det, vi skal vide. Så jeg kan ikke, simpelthen ikke høre nogen overhovedet. Four last stop standing. Okay, det var nej. Så ham der 90. Kasper, kan du komme ind og plante bag A-bomben? Halløj, med B. Skal Bold bare holde dig? Han er sydvest. 15 seconds left. Bomb diffusion and protect the diffuser. Sydvest, siger jeg. Ja, det er så sydvest. Down to one friendly. Hvad snakker du om? Sydvestdøren? Ja, og hvor jeg står og kaster, det er sydvest, det er et andet site. Men prøv, jeg ved godt, at I ikke kan blive, altså. Det er en svær ting at kunne. Men man skal bare spørge hovedet lidt koldt, og så kan man godt. Men står du på det andet site, eller hvad? Bold stod og holdt, så holdt som om han kom fra den anden side af. Altså han ville gå igennem det andet site. Det er fordi, når du siger sydvest, Kasper, så er det fordi, du står så langt fremme på mappet. Han står fordi langt jeg står på det site, hvor jeg planter. Ja. Ja. Skal de have noget fuse? De skal have noget fuse. Hvorfor det? Hvis de er på... Det tvivler jeg meget stærkt på. Ja, jeg tror ikke, du får meget af det. Så får de noget blitz. Vil tage en IQ? IQ? Han har taget IQ før. Med de to Valkyrie? Ja, det ved jeg godt, man har taget IQ før, så kunne jeg ikke tænke ham. Men ellers så havde jeg gjort det. Havde jeg altså gjort, fordi jeg gerne holdt det. Jeg siger det bare, at vi havde vundet 4-0, hvis Bolle ikke havde valgt at fucke op. Det havde jeg. Ej, vi siger, det fandme også, altså nu ved jeg godt, Kasper kalder sydvest, men en helt anden ting, det er, vi skal huske på, når vi skal holde folk, så skal vi holde folk fra, hvor de kan blive skudt fra. Altså,
Det er bare mere i forhold til, nu ved jeg godt, ham vores mate der, han var væk, men han skulle fandme have været op. Og holdt Kasper fra den anden side, det er fordi, altså... Hvad sker der for, at han løber til mig, altså? Jamen, han er ikke helt, bare ikke helt rask. Kører de mute, eller? Nej, Cav? Nej, Cav. Ikke mirror? Tror jeg ikke, jeg har ikke. Altså, det virker ikke sådan, de dobbelt, de sætter på det hele. Ja. 5 seconds. Men husk, lad være med at gå alene, vi har Cav. Ja. Proceed to bomb's location and defuse it. Kan jeg få en med nedenunder, eller? Altså, de har ikke sat noget på indtil videre. Jeg kører det. Jeg kan jo høre muten derinde. Ja, det ved jeg godt, men det var så som om det ikke var på væggen. Okay, det virker. Er der nogen af jer, der har skudt på badeværelse, på soveværelse? Nej. Ja, det gjorde jeg lige før. Ja, det er. Så det er nemmere for dem at bare gå igennem. Jeg har fjernet den ind i mute, Kasper. Det ved jeg, han er en på mainstairs. Reloading! Ja. Popping a smoke grenade! Ah, men jeg bliver taget fra begge sider af. Hvorfor er der ikke nogen mand nede? En nedenunder. Yes. Drone up and running. Ja, fik Cav. Se nogen på A. Jeg løber ind og prøver at plante A. Ja. Ej, fuck. Jæger er B. One up, four remaining. Mute. Ja, prøv at få plantet, Kasper. Loading back! Oh my god, ah, den får jeg ikke. Hvad? Okay. Down one friendly. Kom nu, mate. Nej, nej. Tag nu det lort af. Tak. Jesus Christ. Ja. Godt, mate. Fuck, hvor var det grimt. Seriøst, han tog ikke nogen skade med min pistol. Det var bare nej. Jeg var så tæt på at få plantet. Så vi havde bare kastet et sekund senere, så havde jeg plantet. Prøv, jeg skulle have haft ham, da han kom frem med den der C4, men jeg var i gang med at lade. I er bare ikke gode til at clutch. Altså heller ikke mod en. Det er mig, jeg hedder Ron. Jeg har haft en god rundt i 8 uger. Hold kæft, mand. Men det er stadig bolds skyld, at vi ikke vandt 4-0. Nej. Oh, jeg vil sige bold, hvis bold... Og bold, hvorfor går du ikke med? Når jeg siger bold, går du med nedenunder, så siger du ja, og så går du rundt op ovenpå. Det er typisk bold. Bold skal ikke have det. Ja, jeg fik...